ud? Ja, jeg går hvor bare var I kommet ud ind? Ud af hovedet engang. Hvor holder du hen? Om bagved. Hvor holder du hen? Hjemme i græsken. Nå, jeg sgu. Nu har jeg det ikke så godt. Overhovedet. Det er sådan her, det er. Jeg ryster ikke en masse, men har det skidt. Lige nu har, jeg filmer lige et halvt minut, lige nu har far det fint, Niels. Så fint, som du lige kan have det. Ikke? Og du kan snakke. Du bliver virkelig filmet nu. Jeg siger, at du bliver videofilmet nu. Men jeg siger bare, det er fordi, vi skal filme, at du har det fint. Ikke? Jo. Men du havde ikke noget infektion eller noget? Det målte I mandags ude ved lægen, ikke også? Der var der ikke noget. Onsdags. Nu har de så fået en vandprøve. Det er lige her, der skulle vi se, om han bliver tændt. Det har han ikke. Han er stillet på toilettet nu, og så ikke siden i morges. Tog de en blodprøve af dig derude ved live? Ja. Tog en blodprøve af. De tog ikke sådan ind i armen? Hobbit. Nej. Hvad? Hobbit. Hobbit? Lidt. Dit øre? Ja. Ja. Hans blodtryk, det var fint. Herude. Det var rigtig fint. Så sagde jeg, jo selv. Om de virker hurtigere, langsommere, eller hvad de gør. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Nadja, hun er jo rejst til Afrika. Og så skrev hun til mig en mail. Så skrev hun en mail til mig, at hendes taske var blevet væk et sted mellem Hamburg og Ouagadougou. Så hendes bagage var ikke kommet. De rejste i mandags. Og i går, der havde hun stadig ikke fået den. Det var ikke godt. Nej, og de skulle... Der ville komme et fly i går. Det første fly fra Europa ville komme derned i går. Men jeg så ikke hørte, om de havde det med. Så hun var meget, meget, meget sur. Var hendes ting... Alt hendes tøj og hendes feltudstyr så, ja. Og alt sådan noget. Hold da, har hun de telt med? Ja. Og de skulle videre ned til landsbyerne i går. Og de kunne jo ikke tage videre, hvis ikke de havde tingene. Og så lige pludselig så går alt tiden jo bare med. Hun har jo kommet eneste fly, ikke? Så. Men det kom så i går aftes, så jeg ved ikke, om hun har fået det. Det har jeg ikke hørt. Vidste de, hvor kassen var? Ja. Nej, de troede måske, den var i Niger. Fordi der havde de mellemlandet. Det fik vi faktisk tit, da jeg var barn, som saftsuppe med tøbakker. Det fik vi også tit over ved Mette og Ejler. Hun lavede
Ja, det er kaldt. Det var ikke lige, vi fik rugbrød på. Klatgrød. Uden bær i. Og mælk. Det bliver jo en side bær, bare. Det kunne jeg godt lide. Hvad siger du? Vi siger klatgrød. Fra bedste. Ja. Ja, jeg kommer ud på den her. Du kommer også selv, hvor jeg fra jo, ikke også? Ja, ja. Og der, de kaldte det jo så glatrød, når der ikke var nogen sidebæren fra, fordi